er sådan 18-11 eller sådan noget, lidt over 11, og Emily, hun kommer her, eller hun skulle faktisk have været kl. 11, men det var meget fint, hun ikke kom præcis kl. 11, fordi jeg havde planer om, at jeg skulle op 9:30, og så kommer min mor ind sådan kl. 20 minutter i 11. Skal du ikke tage op? Jo, det skulle jeg så, der havde jeg så tænkt mig, at jeg skulle have noget at muge og spise og alt sådan noget, men jeg nåede i hvert fald ikke at muge, men nu har jeg spist. Jeg lavede mine negle i går, sådan så de er klar til juleaften og julefrokoster. Jeg synes, de bliver ret fine. Hej, Emily! Længe siden, din lille lort. Det der kommer nu, det... Ved du, hvad det betyder? Er det fransk? Voulez-vous coucher avec moi? Nej, jeg ved ikke, hvad det betyder. Hvad betyder det? Vil du putte på mig? Ja, det vil jeg gerne. Lad os sige mig ja, det vil jeg gerne. Oui. Bare sige ja. Oui. Oui. Lille fransk mand. Så har vi fået ridetøj på. Jeg har ikke, fordi at, jeg skal bare være i min flyverdragt. Det er koldt i dag. Uffe! Den tænker bare, det der, det skal jeg ikke op til i hvert fald. De bliver så gramt. Du bliver bare helt væk, og den er bare kun en pony. Prøv at stille dig ved siden af Uffe. Og så ser den lige lidt større ud, end når jeg står ved siden af den. Hej, Lenny. Ad, hvem er det? Hvad så? Så lige nu, så er vi lige her og sad op, og jeg er jo egentlig færdig, men Camilla, hun var pisse langsom. Så... Stik de falde. Den er faktisk blevet ret fin. Der er meget bedre holdning på den nu og fremadgående. Den har også været lidt sving. Ja, ej, den er faktisk blevet ret fin. Det er fandme godt. Jo, med mig bliver det så at springe. Det er det, der er godt ved en genoptræning. Ja. Der kan jeg arbejde så meget i dressurerne, at det bliver så fint, når den skal springe. Vi er lige blevet færdige med ridhestene, og jeg skal lige til at lave noget mad til dem. Og sådan her ser deres nye foder ud, by the way. Det fik jeg aldrig vist jer. Nå, Uffe vrinsker. Nå, er I sultne? Skal Uffe have mad? Så Uffe han får 3 af dem her. Og Polle han får 2. Det kan næsten ikke være der. Sådan der. Og så får de sådan nogle vitaminer her. Godt, I lige kan se det, men det gør de i hvert fald. Og dem får Uffe en halv af. Og Polle han får lige sådan lidt under en halv her.
Sådan. Nu får de sådan noget tørret græs. Det er ikke lucerne, det er bare sådan en tørret græs. Uffe han får bare lige en stor håndfuld, og Holle han får en lidt mindre en, som overhovedet ikke kan være nede i den her. Jo, det gik. Sådan. Kan du ikke lige tage den øverste til Polle? Hvad? Giv den øverste til Polle. Jamen, kan du ikke tage gang i måde? Jamen, jeg holder jo kameraet ikke. Ja. Så er der serveret. Det var lækkert. Vi er lige i gang med at redigere Insta-videoer. Se, jeg har fundet et par til dig. Ej, hvor er du sød, Camilla, altså. Ja, men det Ej, lad mig være. I aften er Camilla og jeg alene hjemme, så derfor er der nachos på menuen. Fuck, jeg håber, den er god. Wow. Så er det de bedste i hele verden. So this is my homemade cotterets, so I use them every day just to make my food really good. This is very good. Nogle kokke derude, der gider... Min far, han er jo kok. Nå ja. Hvorfor har du ikke taget ham med herovre? Det ved jeg ikke. Det er for dårligt. FaceTime far! How to make a good dressing. Nej, for det her, det ser bare super lækkert ud. Så... er der nachos. Ej, det ser virkelig frødrende ud. Au. Pas på, at du ikke rammer den. Den er ja. Au. I've been calling you. I'm missing you. Nu ser vi julefilm. Elf. You see gum on the street? Leave it there. It's not free candy. You know, buddy, your father, well, he's on the naughty list. No! This is the best julefilm. Nu siger vi altså godnat for den her omgang. Jeg vil meget gerne smide et like og en kommentar, fordi det er bare mega fedt. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej.